vi så Toka Monsters, som man trykker, kommer ind på. Tokas Monster er en app, som en mad-app, hvor man kan lave mad, man kan stege ting, blende ting osv. Det vil vise, trykker lige på play her. Det gælder om, at man skal fodre et monster. Man skal lave mad til et monster. Vi trykker på det monster her. Og så herude i siden, der kommer nogle madvarer, som man kan bruge. Og vi vælger lige en pølse. Der kommer på tallerkenen. Så vælger vi, der er salt og peber. Tager salten og lige giver lidt salt. Sådan. Stiller den ned igen. Lidt peber. Sådan. Og så vil vi gerne vælge os, hvilket redskab vi vil bruge. Og der trækker man simpelthen ud på siden af skærmen. Så kommer de her valgmuligheder. Og vi vælger, at vi gerne have på panden den her gang. Rækker pølsen over på panden. Sådan, kommer på panden. Og så steger den simpelthen herovre. Og man kan køre den sådan lidt rundt, indtil den får den farve, man gerne vil have, indtil man synes, den er færdig. Og når man har gjort det, så trykker man herop. Så er man klar til at komme ind. Og man kan så gøre det, at man skærer pølsen ud igen, trækker herovre på siden indad, vælger en kniv. Sådan. Og så slicer man igennem sådan der. Og så går man igen op og trykker herop. Trykker på pølsen og ind i munden. Sådan der. Og i forhold til pædagogisk praksis, der er det jo godt til at lære om madvarer. Snakke med børnene om, hvor de kommer fra. Bruge det i forhold til hvis man har madlavning. Snakke om en gulerod, hvordan og ved, hvad den kan bruges til. Og så bagefter gå ud i køkkenet og finde en rigtig gulerod, og derefter bruge det derigennem.